Velkommen til Brevduer Nord Video. Mit navn er Ove Fuglsang Jensen. Jeg er medlem af 212 Viking i Hjørring. Mit slag ligger herude på en ejendom på landet, og som man kan se, er det op oven på laden, som duerne har flyvebrættet op i 5 meters højde. Så det er det ideelle for brevduerne. Vi går lige op og kigger, hvordan det ser ud oppe i slaget. Nu er vi oppe i flyveslaget, og i det rum, jeg står i øjeblikket, det er det såkaldte hundrum. Når jeg flyver jeg totalsystemet, og så sidder hunderne inde i det rum. Jeg har cirka 55-60 duer, jeg flyver med, så det bliver cirka 30 hunder, jeg har der. Hvis vi går herhen og ser, så kan vi se, at udflyvningen i begge rum, det er igennem en tunnel, og så sidder modtagersystemet der. Det er det samme i det andet rum, og det lærer duerne hurtigt at flyve ind i det. Ingen problem. Nu er vi inde i rederummet, lige ved siden af enkerummet. Og der kan man se, at rederne er sat ind. Nogle er lidt gamle redder, og nogle er rimelig nye redder. Om efteråret, når der er fældeperioden, og ekstra unger er lavet, så fjerner jeg de redder og sætter sædereoler op. Men her sidder selvfølgelig hallerne inde, når jeg flyver det totalt. Men ellers er der herinde, op under laden, en dejlig luft, fordi der er altid frisk luft opfra. Der er jo gennemtræk i en lade, og det er det ideelle for dueren. Jeg har lavet alt den gennemtræk, jeg har fra neden og over i siden, således der altid kommer frisk luft ud. Vi har nu set interiøret af mit slag, og næste punkt på dagsordenen er, at vi kort gennemgår nogle af mine bedste flyveduer. Ja, her har vi 775, en typisk mellemdistancedue. Der er kvart megens i det, og resten det er mellemdistance af de gode duer fra Gerhard Theisen. Vi ser den udmærkede vinge og fyldig krop og god overgang i halen. En dejlig mellemdistancedue, som på et tidspunkt har været op som nummer 7 i sektionen. Ja. Stop. Ja, her har vi en dejlig han, en Famote fra Freddy Nygaards avlslag. Jeg tror, det er rede 4. Han er far til mange udmærkede flyvere. Hans bedste resultat har været nummer 4 i sektionen fra Mønster. Vi ser en meget kraftig vinge og et udmærket bygning. Et skønt due, som bliver sat i avlslaget. Det her, det er en hund, hvor det er en halv stærkær, der er blandet ind i det bedste fra Gerhard Theisen. Det er ikke en ret stor due, men alligevel har den 5 DDB-placeringer. Der har vi en dejlig hund, en langflyverhund, ren Dalbar på både far og mors side. Som vi kan se, har den en skøn vinge og en ret kraftig krop. Den har været nummer 12 fra Dresden som sit bedste resultat i år. Der har vi en anden hund, 589, Superduen, og den er også Dalbar som den forrige 562. På farens side er det noget, jeg har fra Kok i Sønderjylland, ren Dalbar fra Tyskland, og på morens side er det mit eget Dalbar, der er 25 år gammel. Ja. Og den har bedste resultat, nummer 12 fra Gisen i år. Færdig. Ja, her har vi en 1-års hund. En ikke ret stor due, men alligevel en god sprinterdistance. Fra farens side er det halv Kopmand fra Arne Porsmose, og for mit eget er det den han, vi så allerførst, Famote, indavl, som er moren. Og den har gjort det fantastisk på indlandet. Og det er ikke størrelsen, der er det afgørende.
der har vi en unge, en Megan, så det er for at vise det Megans, jeg har ude fra Christian Mikkelsen, som jeg stadigvæk har tilbage af. Hannen er i lige linje fra det sorte stampar ude på Mors, og hunden er Delbar Falril af det gode nordjyske fra Michael Jensen. Læg mærke til den ret mørke farve. Læg mærke til vingen, meget kraftig overvinge. Jeg håber, det bliver en god due næste år som et års. Ja, det var en kort gennemgang af mit slag og mine duer. Jeg håber, jeg får noget ud af det. Mine bedste resultater var fra 2009, hvor jeg var nummer 2 og 3 i sektionen i lang, i sport og i åben. Og i 2011 var jeg nummer 3 og 4 sport og lang. Og i 2011 var jeg også nummer 3 i åben. Mine resultater har ikke været så gode de senere år, men jeg håber selvfølgelig, at de er for opadgående næste sæson. Hvem håber ikke på det?